Mig og Emil har en søster i Minecraft, og hende skal I møde i dag. Så sørg lige for at se hele videoen igennem, fordi det kommer faktisk til at gå rigtig meget galt det her. I hvert fald så husk også lige, at vi har den her like battle i gang mod Emil. Det betyder, at I derude, I skal hjælpe mig med at slå Emil i likes på de her videoer her. Så skynd dig lige at bruge 2 sekunder på at trykke like på den her video, okay? Så er du nemlig den sejeste. Og så husk nu også lige at tjekke det øverste link ud i beskrivelsen. Det er bare mikkeltriershop.dk. Der kan man altså få noget af det sejeste merch og sådan noget der. Og alle der køber derinde får en håndskrevet hilsen med, så sørg lige for at tjekke det ud. Det er det øverste link i beskrivelsen, og så bare nyd den her video, venner. Venner, jeg er ved at være godt træt af at leve som blæksprutte længere. Altså prøv at høre, nu har jeg levet i den her verden i rigtig, rigtig lang tid, og jeg gider det ikke mere, og jeg er åbenbart fanget herinde. Altså til start med, der levede jeg som en havfru, ikke også? Ligesom hende der, ikke også? Så levede jeg som... Men hvad? Har de fanget delfiner? Ej, nej, nej, dem skal vi altså lige befri. Hvad? De er jo mega onde, dem her. Nej, væk med jer. Kan du så komme væk, din onde havfru, var? Okay, nå, anyway, venner, jeg er ved at være rigtigt, og vi skal også lige befri de andre, det glemte jeg lige, jeg er ved at være rigtig træt af at leve som en blæksprut, okay, det gider jeg simpelthen ikke mere, og samtidig med det, ikke også, venner, så til jer derude, der ikke vidste, så har mig og Emil en søster i Minecraft, okay, det så mega underligt ud det der, og hun er simpelthen inde i Minecraft lige nu, og derfor så tænker jeg, at vi skal prøve at møde hende og snakke med hende og sådan noget der, så kan I se hende, er det ikke genialt, så derfor så skal jeg altså ud af den her blæksprutteverden, fordi det gider jeg simpelthen ikke mere, men det siges, at den måde, man kommer ud og fra på, ikke? Nu synes jeg faktisk lige, at jeg har gjort en god gerning med de der delfiner, så kan jeg ikke komme ud, eller hvad? Hva? Nå, men det siges, at den måde, man kan komme ud på, det er ved at samle 13 perler, og så skal man, bare kaste dem på en havfru, og så burde de simpelthen forvandle en til et menneske igen og sende en op til overfladen, så men vi kan også bare prøve at svømme derop, skal vi det? Eller nej, det tror jeg ikke, vi kan. Det tror jeg simpelthen ikke, vi kan. Men lige nu, der har vi altså 10 perler, og vi skal bruge lidt flere. Og nu forvandler jeg mig lige til en havfru i stedet for. Sådan der. Og så lige om lidt, der går vi op til overfladen, og så kan vi simpelthen møde min søster i Minecraft, eller også Emils. Og så skulle det hele gerne være godt. Men lad os lige se her en gang. Hvor er der flere af de der? Oh, dernede. Yes, please sige, der er 3 i den der. Det ville simpelthen være genialt. Please sige, der er 3. Hvor mange var der? Der var 3! Yes! Der var simpelthen 3 perler. Nu har vi nok perler til at kunne blive til et menneske igen og komme op til overfladen og møde vores søster i Minecraft. Og sørg lige for at se hele videoen igennem, okay? Fordi det her, det bliver vanvittigt. Hvor er der en havfru, vi kan kaste på? Deroppe var der. Var der ikke det? Okay, hvis vi lige hurtigt tager fat i sådan der. Yes. Og så svømmer vi bare opad, så kaster vi de her 13 perler på... Skal det ikke bare være på hende der? Vi kaster dem på hende der. Okay, er I klar? 3... 2, 1. Okay. Yes, det virkede, venner. Nu er jeg simpelthen tilbage i mit hus. Og, eller man kan ikke rigtig kalde det et hus. Det er jo et høloft, jeg bor på lige nu. Og hvad klokken? Den er 12. Og vent, hvor er Max henne? Max? Hvor er Max henne? Vent. Max, hvad laver du der? Ej. Nu kommer jeg lige til at hoppe derned. Max, hvad laver du der? Kom du ned derfra? Nå, men i hvert fald, jeg tror, jeg har set, at jeg bor i det, altså på det der hølloft, og det er fordi, at Emil, han finder altid mine huse og springer dem i luften og sådan noget der, og derfor så har jeg valgt at bo på et hølloft nu, fordi så kan jeg ikke finde det, men i hvert fald, så er vi tilbage i Gladby, og det er jeg rigtig glad for, fordi at vores søster skulle gerne være herinde i Gladby et sted, så derfor skal vi ud og se, om vi kan finde hende, og hun hedder Rikke, ikke også, Max? Lige om lidt går det fuldstændig galt, så sørg lige for at se resten af videoen også, men jeg vil lige hurtigt nævne dagens subscriber inden. Og i dag, der er det user i1xc et eller andet, der skriver, jeg har set jer i 5 år, please, må jeg ikke komme op på skærmen. Og det kom du lige i dag, så stort tillykke med det, og husk nu på alle jer, der ser med. I kan altså også godt komme op på skærmen og blive dagens subscriber. I skal altså bare subscribe, og det er helt gratis. Og så bliver du en del af den her mega fantastiske familie på YouTube. Så skynd dig lige at subscribe, så kan det være, at du bliver dagens subscriber i morgen. Og Max, han er jo et sted i Max den 400'erne, så det vil sige, at han er ikke død siden sidste video. Og det synes jeg fortjener et like. Så alle sammen, smid et like. Men i hvert fald, så skal jeg lige se, om vi mangler noget heroppe, før vi går i gang med at lede efter hende. Lad os lige se. Det kan være, jeg skal til det her billede med. Men vi har faktisk... Nej. Vi har brug for nogle blomster eller sådan noget der, fordi hun er jo søster. Og vi skal lige hurtigt sådan der. Det kan være, at vi lige hurtigt skal hoppe forbi Shopping Street. Altså der, hvor man kan købe en masse ting. Fordi jeg har sådan noget 54 diamanter, og så kan det være, at vi kan købe nogle gaver og sådan noget. Så det synes jeg altså lige hurtigt, vi gør. Vi skal bare den her vej, og så hen til Starbucks. Vi kan måske også godt købe en kaffe med til en eller sådan noget der. Men i hvert fald, så tror jeg godt, jeg ved sådan cirka, hvor det er, hun kan være henne. Det kan sagtens være, at vi møder hende på Shopping Street, hvor hun er ved at købe noget tøj eller sådan noget. Der. Det kan altså godt være. Wow. Nej. Au. Nej.
Hey, au, au, Max, kom nu, hjælp mig for dalen. Tak. Okay, super. Men ja, vi skal i hvert fald bare hen til Shopping Street, så lad os bare tage derhen. Så skal vi bare lige forbi 7-Eleven, og så burde Starbucks ligge lige herover et eller andet sted. Og vent, Nationalbanken. Meget sikkerhed. Oh my god, når jeg Nationalbanken er jo rigtig derhen, Max. Nationalbanken er i Gladby nu, og ikke i Surby. Max, hvad? Max, du skal ikke gå. Okay, lad os lige hurtigt prøve at gå hen og kigge. Lad os lige se. Okay, der er rigtig meget sik. Goddag, gutter. Peter. Wow, prøv at se alt det der derinde bagved. Jeg kommer tilbage igen på et tidspunkt. Okay, på et eller andet tidspunkt, der bliver vi simpelthen nødt til at se, om vi kan røve Nationalbanken. Men i hvert fald, så er vi nu ved Shopping Street. Og lad os lige hurtigt prøve at se her engang. Hvad kan vi købe til en som gave? Vi kan jo købe... de der røde bukser der, de er faktisk rigtig fine. Okay, lad os lige se. Sådan der. Og hvad er det nu, de koster? Fordi jeg mener stadig... Ja, der er nemlig stadig til, tilbud i byen her. Så hvis det er, vi lige hurtigt se bukser, 3 diamanter, så lægger vi bare lige 1, 2, 3 diamanter der. Så der, så har vi købt i nogle bukser. Dem tror jeg altså, hun bliver rigtig, rigtig glad for. Og hvad med det derovre? Troldmand? Nej, toilet. Jeg troede lige, der stod troldmand Peter. Toiletmand Peter. Okay. Nå, lad os lige se her engang. Rikke, det kan være, hun er her et eller andet sted jo. Okay, det ser ikke ud til, at hun er her. Nå, men i hvert fald, så har vi købt ind noget gaveværk nu. Og jeg kan lige se, Sushi Sara, hun står derovre. Jeg ved ikke, om vi skal bruge noget af det. Vi kan lige... Okay, vi stjæler altså lige det der guldæble. Sådan der, det er også det rigtige, vores søster. Så der, super. Så skal vi bare finde vores søster. Og så skal I møde hende. Så ja, lad os bare se, om vi kan finde hende. Lad os lige se her engang. Det kan være, hun er... Det kan være, hun er herinde på Rådhuset, måske. Måske er hun her. Det kan også godt være, hun ikke er... Rikke! Det tror jeg ikke, det tror jeg ikke. Jeg tror godt, jeg ved, hvor hun er måske. Det kan være, hun er over til svømmetræning eller sådan noget, fordi hun, jeg har hørt, at hun godt kan lide at svømme. Okay, lad os hoppe derhen. Så tror jeg simpelthen, vi er her, og oh my god, prøv at se, Lukas, som jeg gik til svømmeundervisning med, han står her stadig og træner tops derovre. Oh my god, yes. Okay, jeg savner slet ikke det her, men Lukas, han er slet ikke kommet videre derfra. Goddag, træner tops, savner du mig? Nej, du var forfærdelig. Okay, fedt nok, tror jeg. Lukas, savner du mig? Nej. Hvad sker der, Max? Hvorfor er der... Okay, no, men Rikke er i hvert fald ikke her, men jeg kan i hvert fald mærke, at jeg lige hurtigt skal på toilet. Så lad os lige hurtigt hoppe på toilet. Rikke? Ej, hvad laver du, Mikkel? Jeg leder efter dig, Rikke. Det er sådan, så alle dem, der ser med, kan møde dig. Det er ikke lige nu, jeg er vidt. Jeg er lige på tønden, altså. Ro på, altså. Okay, ja, så det var Rikke, alle sammen. Vi kan lige vente til, hun kommer ud, tænker jeg. Så, ja, det var faktisk ikke super godt, det der. Nå, så blev du færdig, var Rikke. Havde du lidt dårlig mave eller sådan noget der, fordi du sad der godt nok i en halv time? Jeg har sagt det før, Mikkel, og nu ser jeg det igen. Jeg gider ikke at se dig og Emil mere. Og det er, fordi I prutter på mig og springer mine ting hele tiden, altså. Nu synes jeg lige, vi slapper af, Rikke, og lad være med at lyve, ikke også, til dem, der ser med derude, ikke også? Det synes jeg er dårlig stil. Alle jer, der ser med, det passer altså, det jeg siger. Ej, nu gider vi ikke mere, vel, Max? Det gik slet ikke som forventet, det der, Rikke. Farvel, Rikke. Nu, ja, farvel, Mikkel. Farvel. Det var simpelthen... Nej, puha. Nej, nu gider jeg ikke at snakke med hende mere, og stå og sprede sådan nogle løgne og sådan noget til jer derude, om at vi står og prutter på en og alt muligt, altså... Eller det er måske sket en eller to gange eller sådan noget, men nej, det passer ikke, det passer simpelthen ikke, nu gider jeg ikke mere, farvel og tak, altså.